De havde en grund med udsigt til marker og enge med fredede orkideer. De manglede blot huset, der passede til det flotte panorama tæt ved Aarhus. Familien Hansen havde før fået bygget Abenet-huse og var så glade for det, at de valgte dem igen. Det er vigtigt for os som bygherrer at have en ro og en tryg fornemmelse i maven. Tillid til byggefirmaet er alfa og omega, for der sker altid uforudsete ting under et byggeri. En af de morgener, Carsten og jeg, vi gik en runde i huset, inden han skulle på arbejde. Der går vi igennem huset, og lige pludselig så kalder Carsten på mig og siger, Anne, det vindue der, hvor er det blevet af? Hullet til vinduet var ganske enkelt forsvundet fra tegningen på grund af en plet. Men allerede samme dag rettede håndværkerne op på det og lavede et hul til vinduet. Under projekteringen af Benet Funkishuset har Anne og Carsten fået god rådgivning om, hvor det er bedst at bruge pengene. Budgettet det er altid lidt trængt, men der går de ind som meget ansvarlige og dygtige rådgivere og siger, at vi måtte nok hellere give afkald på lidt luksus i forbindelse med måske valg af hårde hvidevarer, og så bruge pengene på lydlofter. Og det må vi sige i dag, det er en fantastisk akustik, der er i huset. Benet-huset foreslog også skydedøre ud mod verandaen. Det var ægteparret ikke meget for at bruge penge på, men ved at spare pyntelister på taget, blev der alligevel råd til skydedøre. Og det er vi rigtig glade for i dag. Det er det eneste rigtige, og specielt sådan et sted, hvor der er åbent ud, der blæser de ikke op. I løbet af byggeperioden har der været fleksibilitet til at forbedre løsningerne. Et eksempel er linjen op imellem vinduerne, altså sprosserne i vinduerne, hvor vi tog udgangspunkt i sprossen, et eksisterende sprosse på det store stuevindue der, og tænkte, at det kunne være flot at få en gennemgående linje af den sprosse. Og Benet-huset stillede op og var straks klar med en håndskitse. Fint, det er det, vi gør. Men hvad med prisen? Blev den overholdt? Budgettet det er holdt 100%. Der er aldrig skrevet en ekstra regning, medmindre alt er aftalt forinden. Huset blev også afleveret til tiden. Ja, endda lidt før, på trods af, at der var snestorm i byggeperioden. Så Anne Hansen er super godt tilfreds med sit energiklasse A-hus. Men hvad vil hun give det på en skala fra 1 til 10? Jeg tror, det er lige før, jeg vil sige 10-tal. Altså, det lever rigtig godt op til det, vi gerne ville. Og der skal en del til, for vi boede i Skagenhus førhen.